Det er mega lækkert hver dag, og jeg vil bare gerne lave en lille video om, hvad jeg skal i dag og i weekenden her. Så ja, i dag der skal jeg bare slappe af herude og nyde det gode vejr. Og i morgen, der skal jeg, altså lørdag, der skal jeg til min farfars fødselsdag. Og om søndagen, der skal jeg pakke, og så skal jeg som mus om mandagen. Det bliver rigtig lækkert. Jeg håber i hvert fald, at I nyder jeres sommerferie og ferie, der hvor I skal hen. Jeg nyder i hvert fald min ferie. Godt nok skal jeg ikke til udlandet, men jeg nyder i hvert fald her i Danmark. Det er rigtig dejligt. Men i hvert fald, så husk at deltage i min giveaway om et cover og en blækmaske. Den kan I finde længere nede på min blog, altså min side. Ja, der skal være en video om, hvad I skal gøre for at være med til at deltage. Så, men indtil videre, så må I have en dejlig ferie og fortsat god dag. Hej hej!